Hej, mit navn er Øjvind. Jeg er bibliotekar ved Vejen Kommunes Biblioteker. Og som du kan se, så sender jeg i dag hjem fra mit eget lille bibliotek på grund af coronalukningen. Jeg vil gerne fortælle dig om en app, vi har på biblioteket. Et værktøj, der hedder Læsekompasset. Læsekompasset, det er en online tjeneste, biblioteket har været med til at udvikle, som kan give litteraturanbefalinger på nye måder. Lad os springe ud i det. Lad os starte med at finde siden frem. I browserens øverste felt skriver vi www.læsekompas.dk. Og så trykker vi på Enter. Så kommer den side op. Og som du kan se, har de justeret den i forhold til den situation, vi er i nu, hvor alle landets biblioteker har lukket ned for det fysiske udlån. Der står her, at vi fokuserer på e-bøger og lydbøger. Læsekompasset viser i øjeblikket primært forslag til e-bøger og lydbøger med direkte link til e-reolen. Det er en anden bibliotekstjeneste, som du måske allerede kender. Dette sker, da bibliotekerne holder lukket som følge af coronasituationen. Du kan af samme grund ikke bestille fysiske bøger til dit bibliotek. Og det ville man nemlig normalt kunne herinde. Vi trykker på OK, og så er vi inde på siden her. Sådan. Og herinde, der har jeg forskellige muligheder. Jeg kan allerede se en masse lister, som er lavet på forhånd, hvis jeg lige ruller ned her. Der er Når mor og ondskab hærger, eller Kvindernes kamp. Og der er andre brugerlister her forneden. Og oppe i højre hjørne, der kan jeg logge ind herop, hvor der står login. Og det er en god idé at gøre, fordi det giver adgang til den fulde oplevelse af værktøjet her. Jeg husker at skrive Vejen Kommunes Biblioteker, eller bare Vejen Bibliotekerne. Det er fordi, at det er noget, vi har købt licens til, som sagt. Så kan vi bruge alle funktionerne på siden. Jeg skriver mine lånedetaljer. Og så er vi inde og kan søge på siden med alle funktioner tilgængelige. Og lad os så komme i gang. Ja, heroppe der har vi søg-knappen. Jeg har nogle ting på en liste fra tidligere, men det kan vi bare ignorere nu. Heroppe der har vi søg-knappen, og når jeg trykker på den, så får jeg mulighed for at søge. Og det Læsekompasset er så god til, det er at anbefale bøger og finde ting, der minder om ud fra sådan noget som stemning, sted eller stil, hvordan sproget er, hvordan tempoet er og den slags. Og det kan man, for eksempel hvis jeg nu har læst en bog, som Alt det lys vi ikke ser af Anthony Doerr, og nu vil jeg gerne have noget, der ligner den, men jeg har ikke helt fundet ud af, hvad det skal være endnu. Så kan jeg starte med at søge titlen frem heroppe. Alt det lys vi ikke ser. Så dukker den op som bog her. Så vælger jeg Alt det lys vi ikke ser, og den dukker op der. Hvis jeg klikker på den en gang, så åbner posten, eller åbner ligesom bogens profil her. Der kan jeg både se anmeldelser af bogen, og man kan se vis mere og få endnu flere anmeldelser, og heroppe der er der en knap, der hedder læseoplevelse. Hvis jeg vælger læseoplevelse, så kan jeg se, hvad der er blevet skrevet om den. Og der står, at den er bevægende og dramatisk og skæbnesvanger. Der står også, at det er en alvidende fortæller, at det er en tredje person fortæller, og at sproget er detaljeret. Det er nogle af de ting, der er blevet skrevet om den her bog, som særlige ord. Stemningsord. Og måske var der noget af det, jeg godt kunne lide ved den. Så enten så kan jeg klikke på det, og så søger den heroppe videre på det, men jeg kan også bare se på, hvad den selv, maskinen automatisk foreslår, der minder om, ved at trykke her på knappen, minder om, for at få vist andre titler, der ligner. Og den første bog, der dukker op her, det er Ben Eltons To Brødre. Og den prøver jeg at klikke på ved at klikke på de to pile heroppe for at se, hvordan den sammenlignes med Alt det lys, vi ikke ser. Hvad er det, der har fået den til at dukke op?
Og jeg kan se, at den fælles læseoplevelse, det er mest, at den foregår i 2. verdenskrig. Der er nazisme i den, og eller den handler om nazisme, og at den foregår i Tyskland i 30'erne, 40'erne. Og det var ikke lige nogle af de ting, der sådan var det, jeg var mest tændt af på alt det lys, vi ikke ser. Så jeg lukker den igen og prøver at kigge på, hvad der ellers er. Og her, der var en, der hedder Gode Mennesker, Anir Baram. Og den siger, der står reflekterende, følelsesladet og spændende beretning fra den 2. verdenskrigs storbyen. Lad os prøve at klikke på pilene og se, hvordan de to sammenlignes. Og der står der, at den er fremadskridende, realistisk, og at den har en tredje persons fortæller. Det har den til fælles med alt det lys, vi ikke ser, kan jeg se her, fordi ordene de er fremhævet med grøn. Der står også, at sproget er almindeligt, og at bogen er reflekterende i sin stemning. Det er ikke noget, den har til fælles med Duers bog, men det kunne måske godt appellere lidt til min smag alligevel. Så jeg trykker på bogen. Og så kan jeg se, hvordan jeg kan låne den. Og i det her tilfælde, på grund af de der eller den udvælgelse, de har lagt på til at starte med, så har jeg mulighed for at vælge lån som e-bog. Hvis jeg klikker der, så bliver jeg sendt direkte over til ereolen.dk, hvor jeg kan prøve bogen og låne den derigennem. Jeg kan også lige sætte den på en huskeliste og gemme det til senere. Lad os prøve med en anden type søgning. Vi lukker denne her, og så er vi tilbage i startfeltet. For det kan også være, at jeg måske har hørt om sådan en genre som Young Adults eller YA, der typisk er bøger om unge mennesker i udfordrende situationer. Nu prøver jeg at søge på Young Adults som genre. Jeg vælger den her. Og så kan det være, så dukker der en masse forskellige forslag op. Og så kan det være, at jeg har hørt, at der er mange af den her slags bøger, hvor der er vampyrer med. Og jeg er måske ikke selv særlig vild med vampyrer, så jeg skriver ordet vampyr ind i det, det handler om. Og så siger jeg, det vil jeg ikke have med i det her. Det gør jeg ved at klikke på det en gang først. Nu er det understreget, så nu skal det være young adult historier med vampyrer. Det er godt, hvis man synes godt om vampyrer. Og hvis jeg klikker en ekstra gang på den, så rykker stregen op midt i ordet, som du kan se. Og det betyder, at der ikke på nogen måde, under nogen omstændigheder, må være en vampyr med. Og der er for eksempel John Greens skildpadder hele vejen ned. Den kan jeg klikke på, og jeg kan vælge, om jeg vil låne den som e-bog eller lydbog. Og igen, hvis jeg klikker på lydbog, så kommer jeg direkte videre til e-reolen, hvor jeg kan logge ind og låne bogen. Og ja, det er et par af de funktioner, man kan have glæde af i læsekompasset, og jeg håber, at du har fået mod på at prøve at udforske det lidt selv, fordi at som med alle mulige andre værktøjer, så er det i takt med, at man bruger det, man lærer det at kende. Mange tak for din tid, og fortsat god dag. Vi glæder os til, at vi ses nede på biblioteket igen.